6.9. Niels ringer til Michael klokken 10. Er det Michael? Hej, det er Niels. Din søster skylder mig penge. Jeg vil foreslå dig at gå hen og røve dine forældres butik i Tomballe. Niels skriver en seddel til røveriet. Jeg kommer ind i butikken. Jeg stjæler penge fra kasserapparatet. Flemming står og banker døren med et baseballbat. Det er Michaels dør. Hvor er pengene? De her. Det er ikke nok. Jeg kan ikke få Det er ikke nok. Lav et røveri. Det kan jeg ikke. Flemming, bank ham. Niels skændes. Giv mig pengene. Det kan jeg jo ikke, før han giver mig mine. Så får vi til at begå et mere bankrøveri. Men det kan jeg jo ikke. Du må gå hen og banke ham igen så. Ja, så får vi herover. Jamen, det kan jeg jo ikke. Hent en eller anden bil, eller bare gå hen og banke ham igen. Jeg gør det selv, dit fede svin. Så gå dog. Jeg gider ikke tale med dig. Hus planlægger Michael og Flemming mordet på Niels. Vi nakker ham. Ja. Fuck ham, mand. Han skal bare dø. Michael. Er det Michael? Hej, det er Niels. Kom lige ud af drivhuset. Jeg har lidt en tale med dig om. Er der om penge? Ja, kom nu bare. Flemming går hen til drivhuset, hvor Niels står. De går ind, og Michael skyder efter Niels. Niels prøver at afvæge, men 5. skud rammer ham igennem hånden og ind igennem hovedet. Men jeg tænker sådan, at der er en udlandsskolen. Kunne det også være en kide, der sådan på sådan sige, okay, han skal ikke have så Men får vi snart historien af... Ja, det skal jo ikke grine, fordi... Så det var ikke sjovt, det var bare sådan, du griner for sjov. Okay, nu kommer jeg. Det var fordi, jeg kom ud derfra, pizza ned, og så gik jeg forbi, sådan fra, jeg gik forbi, og så blev det fucking pakket, og så kastede jeg. Nå, det var dagens historie i hvert fald. Hvad skete der med bilen over til hovedet? Det ved jeg ikke. Den kørte Flemming i. Flemming kørte røde! Det er lidt forkert. Okay, Så det er Flemming, der har taget den røde bil. Nej. jo. Flemming kørte en rød bil. Har du det? Shiver. Okay. Men hvorfor er han så? Men hvordan er han så kommet hjem? Hvad? Pis. Jeg kunne nok finde den der. Skal det på det? Ja. Og så må jeg gå hen og gøre den der. De der forsøg, de lavede. Kunne I finde ud af det? Finde ud af det. Det der med, hvor I skulle sprøjte det der på væggen.